Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag spiller vi Fortnite sammen med en hel masse. Nej, du har ikke reklame. Jeg gider ikke en reklamepause, mand. Du har reklame, det der var reklame. Skal jeg subscribe til Axel Game, eller Axel Emil, som det hedder. Subscribe til mig. Hvem er den? Han har ikke lavet reklamer! Det kan du gøre på den her video. Ja. Gratis reklamer. Jeg har aldrig fået penge af Falkehys for, at han kan lave reklamer i mine videoer. Og jeg har aldrig fået penge for. Men hvor er den million? Ja, jeg skal nok vente den million. Nej. Så får du spark. Og så hvor skal vi lande? Ikke så ordentligt. Jeg synes. Bare please. Hvor mange runder tror I, vi kommer til at spille? Jeg tror, vi kommer til at spille 2, fordi de her runder, de er lidt længere end Hvorfor skal vi altid lande i stedet, hvor der mangler lander? Vi kunne lige så godt have landet over i Tomato, eller et eller andet. Det er jeg også. Det er jeg også. Jeg har det der hus. Jeg har det der hus. Hvem lander? Jeg vil lande med en. Altså, vi kan til. Jeg lander med Axel. Jeg lander med Axel. Der er en, der lander i vores nabohus. Kis, min kis. Jeg har chillet. Ja, der er en eller anden, der... Hvorfor jeg er altid den første, der dør? Men vi skal nok hjælpe dig. Ja, jeg har medkit. Det hjælper ikke. Tak! Axel, kan du være, du løber forbi en tak? Hvad? Bare over til. Kan jeg godt gå over til min karakter kun 60, 68. Om det 60 sekunder, så er det væk. Det er et minut. Vi kommer! Ja, nu er der ikke. Hvem er det, der overhovedet er tættest på mit kart? Det er nok mig. Nej. Jeg har det. Axel, der ligger tag! Jeg bare tage den med. Det er det eneste, jeg egentlig siger. Okay. Den giver jeg til dig, når du bliver whip. Okay. Oh crap. Du kan godt bruge mit shotgun. Ja. Jeg vil med ind. Godt. Yes, han havde en til mig. Ja, han var med på sidst. Hov. Ja. Jeg nåede lige at reboot dig. Bjørn. Jeg rebootede dig, uden der er nogen, der er dræbt. Bjørn, du har en shotgun, du skal sikkert gerne tage imod. Jeg er medkit. Det har jeg også. Og nu tager jeg lige mit shield, ikke? En eller anden, der kan give mig noget shield. Nej, jeg havde ikke. Jeg kan ikke tage mine. Der kommer en. Og så reklamepauserne skulle over. Au! Sidste. Nej. Det er for den bedste gun, han har. Det er for sniperen, eller det bedste gun, han har. Hey, Lally, jeg har kun... Nå, den gider jeg så ikke at have. Jeg er engang... Må jeg gerne få skud? Jeg skal have skud. Ja. Nogen der har shotgun skud og AR skud. Jeg har brug for
Jeg har kun én ting. Jeg var bare direkte ned. Jeg tager det. Han er gået fuld af mokko med det her hus. Dreng, hop ind. Jeg skal lige se om han har mistet en ammoboks herinde. Slå lige radioen fra. Tryk R. Ja, hvorfor? Fordi jeg har jo video på. Jeg gider ikke at blive copyrighted. Ja, okay. Nej! Tryk dog R. Jeg betaler ikke. Du har lige været på den i smask. Jeg har godmorgen nu. Held for våbnet, der er i airdroppet. Nej, jeg har ikke prøvet at få et airdrop nu. Heldig for, at jeg får i hvert fald et airdrop i den her gang. Jeg har ikke fået et airdrop i hele tiden. Det får våbnet airdrop. Please, kom. Jeg har ikke prøvet at få et airdrop endnu. I den der season, mener du? Ikke det her. I må godt beholde det der selv. Ja, okay. Jeg skal kommer I alle sammen. Ja, ses. Vi er... Det er ret vigtigt, at jeg får shotgun-skud. Hvis nu jeg løber tør. Jeg har meget. Jeg har kun 11. Jeg er mindre end 11. Der er en ammo-boks herovre. Er der? Hvorhen? Der var... Ups, jeg kom til at tage nogle shotgun-skud. Helt ærligt, jeg vil gerne have noget andet. Jeg vil gerne have en grøn... shot. Jeg har en blå ære, som har præcis 100 skud. Ja, det kan være, vi vinder det her. Nej, det er så... Farvel til I siger, de så noobs og så story. Ja, sikkert. Det er rigtigt. Du herinde. Min allerførste chest, jeg åbner. I der game. Ja, min allerførste chest. Min allerførste chest i Fortnite. Allerførste chest i Fortnite, men det er jo så på. Ja. Jeg håber virkelig, vi vinder det her. Vent lige på mig, drenge. Der er så 35 tilbage. En eller anden, der har en shotgun hjemmefra. Nej, nu er der 34 tilbage, udover os. Squadbil! Var det ikke sådan nogenlunde den her slags bil, at vi kørte i min musikvideo? Det var det ikke nogenlunde, men var det ikke den her farve, eller var det en lidt anden farve? Ej, jeg har ikke fået noget godt. Nej! What? Yeah! Jeg skal bruge det der, jeg på bruger den det anden der. side af hinanden. Hvad? Hvad betyder det? Jeg går lige ned for at hente. Der er et airdrop, Axel. Hvor? Må jeg godt få det der? Ja, du må godt få det den her gang. Og det er lige blevet taget. Det er lige blevet taget, Vi har bare drenge. fået så mange af. Hvad? Dreng, det er lige blevet taget, airdroppet. Hvad? Drenge, airdroppet
de er blevet taget? Jeg dropper væk. Stop nu. Hvis jeg bliver... Jamen, lige nu leder jeg efter noget fuel. Det har jeg ikke noget af. Det er ikke det, ellers det eneste, jeg mangler, er et affection. Hallo, vi har brug for benzin. Benzin? David? David, kan du huske den der, de der 2 ting, du eksploderede? Kunne du det? Dem kunne vi have brugt. Nå, du siger bare nå. Nej, jeg skal sidde inden. Hallo, lad lige. Jeg vil gerne. Kan vi køre den bil, jeg har? Nej, ikke den. Den er mega dårlig. Sådan nogle biler, de er mega dårlige nogle gange. De kan ikke køre, de kan kun køre på vejen. Jeg har en squat-bil. Nej, jeg har også en. Ja, jeg har allerede en squat-bil, der er fuld doble. Der er fuld fuel. Jeg kom, Axel, bare kør mig ned, så kom, bare kør mig ned. Axel, jeg har en af de der tunge. Jeg betaler ikke. Det gør jeg sgu heller ikke. Det er ikke engang min. Vi tager den bare. Ej, helt ærligt, drenge, jeg håber, vi kan vinde det her. Ja. Det kunne være så fuldstændig fedt. Men vi har heller ikke mødt så mange i. Hvad er jeg? Jeg er lige i midten af level 18. Eller, jeg er level 17 lige nu. Hvad laver I? I skal køre? Flip! Axel, du skal køre! Jeg fik lige noget. Nej, det er mig, der skal Der er nogen køre. herovre. David, du vil ikke bare tage den. Okay, så er det mit airdrop. Jeg ved det. Vi tager den ikke. Nej, hop ud af bilen. Vi bruger den ikke længere, på grund af, at der er folk i nærheden. Og eksploderer I. Drenger, jeg er to ved mig! Hjælp mig! Der er to ved mig, Der. 2 af dem. Nu er der en! Der er 2 på mig! 2 på mig! Nej, 1 på mig! En i boksen. Flæk ham og så hele mig. Jeg har... jeg har ikke. Der er mere! Hvis han har et medkit, jeg vil have det. Okay. Ikke. Og så er han i basen her. Jeg har mega brug for et medkit lige nu. Nå ja, jeg har et medkit. Let's go! Død! Mit airdrop. Ja. Der er mere over ved airdroppet, de har lige taget det! Ej, der er 2 på mig. Og jeg er allerede skadet meget af medkit. Jeg tager med! Han er død, den ene. Må jeg godt få... Ja, det havde været mit airdrop. Der er en golden ting hernede. Nå, der er en golden shotgun, hvis der er nogen, der vil have den. Jeg har den som ekstra shotgun. Jeg kan det. Jeg fik ikke taget min minis. Den. Hallo, er der ikke nogen, der gider have den der? Twin Gaming. Vil du ikke have den her? Den er lille. Jeg har den allerede! Nå, så tager jeg bare sådan en her også. Nå, jeg er allerede inde i zonen. Det er jeg. Ja. Ja, hvor? Jeg har virkelig... Nej, det gør vi inde i Jeg har zonen. altså også bare medkit. Ja. Ja. Jeg tager det der medkit, det tager jeg med. Hallo, jeg er klar. Bare hop ind i bilen. Undskyld. Nej, du kan tage med den. Er det det, jeg har? Drenge, der er der drop lige ved Sweetie.
Okay. Bjørn, hvad laver han, Bjørn? Jeg er i gang med at gå over til Ertrup. Ellers Der er 8 tilbage. er der. Ja. Udover os. Det bliver fedt. Vi vinder det her. Ja. Og det er godt. Der. Derovre. Har det ved jeg. Men okay, vi tager dem bagefter. Vi skal lige have til at Ertrup først. Må jeg ikke til sniperen? Jeg har ikke engang en sniper. Der er jeg. Ind i zonen. Ja, jeg skal lige tage det. Men gør det Hvor kan vi godt lige bytte plads? Hallo, flyt lige bilen. Tak. Kan du... Nej, David, prøv lige at rykke dig ind i bilen. Og vi skal derind. Nej, ind i bilen. Du kan godt tage det, mens du er inde i bilen. Nej, prøv lige at se. Så kan jeg lige gå sådan her. Jamen det kan du også, mens du er inde. Nå. Nu sidder jeg bare her. Nå, okay. Jeg synes, det er lidt farligt, at jeg står her. Der er nogen. Ja, det vil jeg bare. Jeg tror, at... Vi ved Jeg ikke, har hvad ikke- dør af stormen. Lad dem dø af stormen. Mongrel. Vi laver lige Mongrel. Skal vi ikke gå fight? Der. Vi kører ind i. Jeg har ikke et lort til matematik egentlig. Nu har jeg tænkt over det, jeg har ikke Min sniper. Ej, der er ikke nogen skud til sniper. Det, bare så I ved, det er min chef. Ej! Au, jeg lå. Jeg er faldet ned. Han er også. Jeg er low. Han er mega low. Au! I kan godt. Han er mega low. Der er 2 derovre. Der er 2. Au! Der er en over i boksen. Au! Aura low. Lav tag, David. Lav tag. Ja, aura low. Nej. Jeg kan ikke komme. Au! Otto. No! Nå, men... Jamen, Hej. David, du havde ikke blokket. Hej alle sammen. Eller, se. Tak fordi I så med alle sammen. Og vi ses. Måske i næste video. Hej.